Jeg er vel ikke den eneste, der glæder mig til bukkejagten. Det var ikke længe, inden det går løs. Og ja, jeg må sige, mine to vildkamere, de kører på fuld drøn for at holde øje med, hvorfor nogle bukker, der går her. Og jeg er da også ude og kigge med kikker den gang, men for lige at se, hvad der går herude. Og det skal man jo gå stille med dørene med, fordi der er jo andre, der er rundt omkring her. Så det ser I senere. Men som sagt, jeg er ved at skyde riflen ind. Det er altid rart lige at lave en 4-5-6 kontrolskud, inden sæsonen starter. Især også, hvis man får ny ammunition. Så er det rart lige at tjekke det ud, og det er jeg i gang med lige nu. Og I vil rigtig gerne tage med den her video her, fordi I kan vinde nok den største og fedeste præmie nogensinde her i Naturnørd. Det har noget med skydning, riffelskydning, bukkejagt at gøre, noget som man er nødt til at have sådan en. Prøv at se her. Det, som I kan vinde den her gang i Naturnørd, det er det her. Altså ikke min riffel, vel? Ikke med den. Men en Viberflex Elite skydestok. Og jeg har jo selv en privat her, den har jeg haft i nogle år nu her, og det er simpelthen bare den bedste skydestok, jeg nogensinde har haft. Det er jo som at have to ekstra ben, når man står og skyder. Det giver bare et så solidt anlæg. Og så er den der til med utrolig let. Og man kan jo indstille den i forskellige højder, og man kan stå, hvor man kan sidde med den. Den er bare genial. Og sådan en her er jo ikke billig, for det er virkelig noget kram. Men sådan en her, ikke lige den her, det er min, men en helt ny en, kan I altså vinde, fordi manden bag Viberflex, han kontaktede mig og sagde, at jeg må godt udlove sådan en Viberflex skydestok her på kanalen her. Og det skal selvfølgelig være lige inden bukkejagten her, så hvis I vil vinde en sprit ny Viberflex skydestok, så se lige med resten af videoen her, det er bare et godt råd, men nu skal jeg altså lige skyde videre. Og hvordan I vinder den, det kommer I ind på senere, men nu skal der altså lige skydes nogle flere kontrolskud. Vi skal jo huske at gøre os klar til bukkejagten. Det er lige om hjørnet. Men inden vi skyder flere skud, så skal vi lige noget andet, så følg med. Jeg skal nemlig vise jer det her. Det er et nyt legetøj, jeg har fået. Jeg var her for nylig over ved Korsholm. Det er sådan en stor jagt- og fiskeri- og outdoor-butik oppe ved Skjern. Det er en af mine samarbejdspartnere. De har en mega fed butik med noget lækkert grej. Og de spurgte mig, om jeg ikke ville afprøve denne her med denne her. Og så tænkte jeg, hvad er det for noget? Jo, det er en Alpha 4G Trail Cloud Camera. Det er et vildkamera. En ny en af slagsen. Med sådan en solpanel. Sådan, at man ikke så godt tænker på hele tiden. Og man laver tør for batteri. Nu kan jeg sætte op ude i min skov. Og så kan jeg sidde hjemme på sofaen om aftenen, og så tigger billederne ind på min telefon. For det er nemlig koblet op på sådan en app, hvor billederne lige så bliver sendt til. Så når jeg sidder om aftenen inde på sofaen der og keder mig, så kan jeg lige se, så kommer lige en sms. Eller det vil sige, at man kan gå ind i appen og se det, så man ikke får en masse sms'er hele tiden, der ligger og flyder. Så går jeg ind i appen, og så kan jeg se, det er en god buk, der går der. Det er altid godt at lige at holde øje med ens bukke herop til bukkejagten. Derfor skal den nemlig også op nu. Men jeg har faktisk allerede afprøvet en lille smule. Jeg kunne ikke helt vente til, at jeg skal lave den her video her. Og jeg er rigtig godt tilfreds. Men nu skal jeg lige se, hvordan den ledes. Åbner mig lige op her. Se, jeg har lige kameraet her. Sådan ser den ud. Og så sætter man lige sådan en... Skal vi se her. En antenne på heroppe. Sådan den kan sende billeder hjem. Men den er meget enkel. Jeg fik lige vist det op i butikken. 8 batterier ind her, det skal den trods alt have, selvom den kører på solpanel. Det er lige til en start, sådan en backup her. Så der er en dejlig stor skærm her, og det er egentlig bare... Og tænde den, så kommer der er en dejlig stor skærm her, så man kan se det hele. Og så indsætter man den bare til, om den skal tage kun om natten, eller man kun skal tage om dagen, eller man skal tage hele tiden. Og nogle få hurtige indstillinger, det er ret simpelt. Og så er det altså bare at hænge den op, og så bare sidde og følge med i, hvad der sker på ens terræn. Så det vil jeg lige have gjort nu. En gang til, for det har sat over. Jeg vil lige finde sted. Og så, så skal vi se, hvad der sker. Det er bare fedt det her, men det er ret fedt. Og det er fedt det her, men det er bare et helt sæt. Så der er alt, hvad man skal bruge her. Til bare lige at følge med i, hvad der sker på ens terræn. Det kan jeg godt lide. Det er meget nemt, og det hele er der. Og så det med, at jeg ikke skal hele tiden tænke batterier. Det kan jeg rigtig godt lide. Men lad os lige få den op. Jeg tror, jeg har fundet den perfekte sted at sætte kameraet. Lige her, fordi der går en veksel lige her, plus en veksel der. Altså et dyrespor, hvor råvildt det krydser hele tiden.
Og så sætter jeg solpanelen på den her side, så når sollyset kommer ned her fra syd af. Det skal nok fungere. Hør vand på. Så må det være godt nok. Så er der styr på det. Lad os hoppe tilbage til vildkameraet. Der var vist to hunde her, der kunne høre far han skød. Hva? Oh, hada. Hva? Ja, men det er ikke jagtsæson endnu. Oh, hada. Så er den klaret. Her sidder kameraet og filmer. Denne her vej, fordi her er der simpelthen en tydelig veksel her. Den vej ind, plus en veksel den vej. Og de skal alle sammen enten den vej, eller den vej forbi. Og nu er det jo ikke helt tilfældigt, at lige præcis der er mit tårn. Sidste år den 16. maj, der sad jeg jo der på morgenen. Men desværre for mig, men ikke for ham den anden. Fordi lige på den anden side af træerne derovre bagved, der er lige efter åbningstid, bang, der faldt bukken lige på den anden side. Men ja, jeg har jo ikke den eneste bukke her, men der er flere bukke. Og jeg fik jo, som I jo så, en rigtig flot buk. Kan I ikke huske ham? Det var ham her. Jo, den er. Hvor den er færdig. Nej. Prøv lige at se, mand. Hold da. Nej. Det er der. Hvor har jeg ramt den henne? Jeg kan ikke engang se. Skal vi se udgangshul? Perfekt. Ja, så er indgangshul lige der omkring. Nej. Ingen sprogs overhovedet. Hold fast, mand. Den er kraftig hernede. Prøv at se. Nej. Ej, mand. Jeg er heldig. Ham fik jeg om ved vejen. Han kom jo faktisk gående lige ned til mig en aften. Det var den 17. maj om aftenen. Det var så fedt. Men så på den anden side, der sidder solpanelet så og peger sådan, ja, nogenlunde mod syd, så det får en masse sol på sig, så det ikke bare kører. Så nu er det bare at sætte sig ind på sofaen, og så bare vente på, at billedet tager ind på mobilen. Det er fedt. Men tilbage til det, som I alle sammen venter på. Hvordan får vi fingrene i den her Viperflex skydestok? Hvis I altså vil vinde sådan en Viperflex Elite skydestok her, så skal I bare gøre en af følgende to ting. I går ned i kommentarfeltet, og så enten så skriver I en historie om den sidste buk, I har skudt, eller den, I drømmer om at skyde. Det kan jo være, der er nogle helt nye bukke jer imellem jer, og så er det jo ekstra oplagt at vinde den her. Eller ned i kommentarfeltet, og så læg et billede op af en af de råbukke, I har vel heldig at skyde gennem de sidste par år. Bare lige for, at vi alle sammen kan sidde nu her og glæde os endnu mere til bukkejagten, den starter her inden længe. Så det er det eneste, I skal gøre. Og så i morgen aften ved 8-9-tiden, der trækker jeg en vinder blandt alle, der har deltaget enten på Facebook eller YouTube. Og en af jer får så sendt sådan en skydestok her hjem til døren. Og det er ikke en dårlig præmie. Og hvis I er interesseret i at anskaffe jer sådan et sæt her med vildkamera og solpanel, som sender billeder lige direkte til mobiltelefonen, så smider jeg så link ned i kommentarfeltet, så kan I tjekke den ud der. Ellers er der bare tilbage at sige, knæk og bræk den 16. maj. Jeg håber, I har held med jer, og jeg håber også, jeg er heldig i år. Jeg sidder nu heroppe i min skydetårn nu her, og jeg sidder bare, og jeg kan bare ikke vente. Kom nu 16. maj. Vi ses, og husk nu at deltage i konkurrencen. Det er virkelig værd at være med den her gang. Og hvis I ikke har fortalt jeres jagtkammerater om Naturnøjde-kanalen, så sæt dig lige at komme i gang. Vi ses lige efter 16. maj til forhåbentlig en bukkefilm, hvor jeg kan vise jer en helt tæt på. Vi ses, kan I have det?